Hej alle sammen. Velkommen til min kanal. Tusind tak, fordi du kigger med. I dag skal vi gennemgå de bøger, jeg læste i november måned. Jeg starter med de bøger, jeg synes mindst om, og bevæger mig langsomt op til de bøger, som jeg synes var de allerbedste i måneden. Jeg har læst 6 bøger i november, og jeg tror, at det her må være den måned, der tager prisen for de mest forskellige bøger. Altså, jeg plejer sådan at godt kunne lide at veksle meget mellem, hvilke type af bøger, jeg læser. Men der plejer alligevel at være sådan lidt nogle genganger i løbet af måneden sådan med 2 fantasy-romaner, eller 2 klassikere, eller et eller andet den stil. Men her, den her måned, de er... Jeg tror faktisk godt, jeg vil våge at påstå, at alle de 6 bøger her, som jeg vil snakke om, de er vidt forskellige. Den første bog, jeg fortæller om, det er en bog, som jeg lige har vendt den sidste side i. Så jeg er egentlig ikke helt måske parat til at komme med en endelig vurdering af den, men vi må se, hvordan det går. Og det er O's historie. Det er en fransk erotisk klassiker, som handler om en kvinde, der hedder O, som ankommer med sin elsker til et mærkeligt sted, et mærkeligt slot, bordel, opholdssted, hvor hun bliver linket og pisket og ydmyget og voldtaget af en hel masse mænd. Og vender så tilbage til sit normale liv i Paris bagefter. Hun arbejder som modefotograf, og så følger man så hendes forhold til elskeren, der fik hende ind i det her sted, hvor hun blev oplært til at være den her type elskerinde. Jeg mangler lidt ord for os. Jeg har lidt svært ved at sætte ord på, hvad jeg synes om den, men jeg skal prøve at gøre det alligevel. Hvis nu du forestiller dig, at du læser 50 Shades of Grey, og at det så bare er uden samtykke, fordi man er lidt i tvivl om, er der egentlig samtykke? De første 50 sider sad jeg og tænkte, er hun overhovedet med på den her idé? Så ja, 50 Shades of Grey uden samtykke og uden safe word. Der bliver aldrig nævnt noget med et safe word. Så er det også uden kærlighedshistorie, fordi hun har jo allerede den her elsker. Så der er ikke noget med, sådan at der er en person, hun møder, hun bliver draget af. Det er bare nogle nye omstændigheder med den samme elsker. Og så er det uden egentlig det store plot. Og det er jo så fint nok at tage alle de her ting væk og sige, at nu skriver udgivet bare noget porno. Men det er også sådan lidt underligt, fordi det er sådan meget overfladisk og nøgternt beskrevet. Det, altså sådan, så blev hun lænket og pisket, og så voldtog de hende. Nå, okay, videre. Ja, og så spiste hun aftensmad. Og det er sådan lidt, jamen, hvad tænkte du imens? Hvad følte du? Var du bange? Var du ydmyget? Var du begejstret? Var du spændt? Var du opstemt? Altså, hvad sker der inde i hovedet på den her kvinde, mens hun bliver udsat for de her ting? Og hvorfor bliver hun udsat for de her ting? Er det her noget, hun selv vil? Er det noget, hun selv har drømt om? Hvordan var hendes seksualitet før? Jeg er sådan fuldstændig... Jeg mangler svar på en masse ting i den her. Jeg synes, den er så underlig og så uinteressant og skuffende på så mange måder. Fordi det er jo nogle meget voldsomme ting, der sker i den, men det er jo fint nok, hvis der er samtykke, hvis det er det, hun vil. Og hvis hun har mulighed for at sige stop for det, men det føler jeg bare ikke, at der er. Det er helt forskruet. Så jeg har det meget, meget svært ved O's historie. Det er ikke en roman, jeg kan anbefale for fornøjelsens skyld, hvad det så er, man leder efter. Man leder efter den næste 50 Shades of Grey med kærlighedshistorie, eller man bare leder efter decideret porno. Så jeg vil ikke kunne rigtig anbefale den til nogen. Altså ud over sådan, altså det som jeg fik ud af den, det var, at jeg synes, det var interessant at have læst den her form for erotisk klassiker, og at sammenligne den med 50 Shades of Grey, og hvad der ellers er litteratur derude i den her genre. Der synes jeg, det er interessant, og det var sådan, det har været en aha-oplevelse. Ellers, altså, der er ikke noget ellers at komme efter i den, efter min mening i hvert fald. Jeg kan ikke rigtig beslutte mig for, om den skal have 2 eller 3 stjerner. Jeg tror ikke, jeg er helt færdig med at tænke over det endnu. Så har jeg læst en ukendt klassiker, som blev oversat til dansk for et års tid siden, som jeg har haft liggende i ret lang tid. Som jeg har glædet mig rigtig meget til, og som jeg så læste fordi i forbindelse med Halloween. Og det er Joan Lindsay, Udflugt til Hanging Rock. Det er sådan lidt en dyster fortælling, der foregår i Australien på en kostskole for piger omkring 1900-tallet. En varm sommerdag er der så en flok af pigerne, der begiver sig ud på en tur. De spiser frokost ved Hanging Rock, og derfra er der så nogle af pigerne, der begiver sig ud på egen hånd. Og da det tager lidt tid, før de kommer tilbage, er der så en af skolelærerne, der går ud for at prøve på at finde dem. Og senere der kommer så en af pigerne tilbage, som er fuldstændig hysterisk, og hun kan ikke sige, hvad der er sket. Og de to piger og
den der lærerinde er sporløst forsvundet. Og det er sådan lidt en mellemting mellem, der er sådan lidt et sådan lidt, det er sådan en kriminalsag, hvad der er sket, har der fundet en forbrydelse sted, kan vi afhøre vidnerne, og så er det også lidt et mysterie, altså hvad foregår der, altså er der noget uhyggeligt ved det her Hanging Rock, noget som påvirker folks sindstilstand, at de kommer til at gøre nogle vanvittige ting, og hvad har hende der pigen, der vender tilbage, for som øvrigt var en, der blev mobbet ret meget, at hende der har gjort noget, eller hvad er det egentlig, der foregår? Og samtidig handler den også meget om skolen, vi følger forstanderinden, hvordan hun, det hele den her sag påvirker hende, og skolens ry, og hendes arbejde, og sådan, og det burde egentlig være rigtig, rigtig interessant, og det var det sådan set også. Problemet er bare skrivestilen. Den var simpelthen skrevet så nørklet, og fyldt med detaljer og sådan meget formelt sprog, som gjorde, at jeg kom bare til, altså jeg følte, at karaktererne var meget distanceret fra mig. Og det var egentlig ret ærgerligt, for jeg synes, der var nogle fine karakterbeskrivelser rundt omkring, men der var bare et eller andet ved sproget, der overhovedet ikke spillede. Og jeg vil prøve på at læse et lille eksempel op for jer. Og det er et eksempel, hvor at det er efter den her ulykke er fundet sted, og alt er kaos på skolen, og der går rygter, og folk melder deres børn ud. Og det bliver så beskrevet i det her afsnit, og det lyder jo egentlig ret interessant. Nu vil jeg prøve at læse op, hvordan den her tilstand bliver beskrevet. Fru Valanges dramatiske exit fra skolen forværrede de seneste dages bekymringer og spændinger. Trods de frustrerende tavshedsregler og forbud mod at snakke sammen, hvis der ikke var en guvernante til stede, havde nyheden om, at en scene havde udspillet sig i arbejdsværelset, og at Sara på en eller anden måde var årsagen, spredt sig blandt eleverne allerede inden mørkets frembrud, takket ved runddeling af papirlapper og andre improviserede kommunikationsmidler. Og sådan er den bare hele vejen igennem. Så jamen, det var en kæmpe skuffelse. Jeg vil give den 3 stjerner. Så har jeg læst en bog med min japanske bogklub over på Goodreads, den der hedder The Japanese Way. Og vi læste en bog, der hedder Breast and Eggs. Hovedpersonen bor i Tokyo og får en dag besøg af sin søster og søsterens teenage datter. Og teenage datteren er holdt op med at tale, ikke kun til sin mor, men til folk generelt. Hun bruger simpelthen ikke talesprog længere. Hun skriver ned i stedet for. Jeg synes egentlig, det lød som et rigtig interessant koncept, sådan prætentiøs, intellektuel, feministisk og Japan og sådan, det er sådan nogle buzzwords for mig. Men den var bare, den var lidt mærkelig. Jeg havde simpelthen så svært ved at komme i gang med den. Jeg tror, jeg var næsten 2 uger om at lytte. Jeg lyttede til den på lydbog. Jeg var næsten 2 uger om at høre sådan de første 20%. Og jeg var egentlig rigtig, rigtig tæt på at give op. Så skrev jeg så inde i gruppen, vi havde sådan en chat, hvor vi skriver om bogen, hvor jeg skrev sådan, hey, jeg er nået så langt, jeg har bare lyst til at give op. Jeg er altså overhovedet ikke grebet af den. Bliver den bedre? Hvad skal jeg gøre? Og jeg havde egentlig håbet, at de sagde, ej nej, bare drop den. Men så var der en, der skrev, hey, men i bog 2, der bliver den altså mere interessant, så jeg ville råde dig til at give den en chance. Og så kunne jeg ikke lade være med at give den en chance. Og det er jeg egentlig okay glad for, at jeg gjorde. Den blev ikke meget bedre, men den blev for mig i hvert fald mere interessant. Det er også lidt underligt, fordi lige pludselig så hører vi næsten ikke noget om søsteren og hende teenage-datteren mere. Og jeg forstår stadig ikke, hvorfor det var, at hun holdt op med at tale. Det er som om, at det var en masse sådan dagligdags ting, vi fik i bogen, uden at det egentlig sådan førte nogle vegne sådan plotmæssigt, hvilket jo meget er sådan, som livet også er, men det er bare lidt tungt at læse om i en roman. Men i bog nummer 2, der synes jeg faktisk, den blev mere interessant, og det var nogle mere interessante ting, der blev talt om. Hvor at hovedpersonen, hun er forfatter, og hun begynder så at få lidt mere succes og udgive bøger og komme i kontakt med mere interessante mennesker. Og hun begynder at evaluere sit liv meget, fordi hun bor alene. Og hun har kun haft én kæreste, og de gik fra hinanden, fordi hun ikke kan have sex. Altså hun hader at have sex, og hun hader tanken om det, og hun har ikke lyst til at have noget intimt forhold til nogen overhovedet. Hvor hun bliver mere og mere konfronteret med sådan, hvad er det, jeg vil med mit liv, vil jeg så bo alene altid? Skal jeg få mig et barn? Hvad skal jeg gøre? Og i Japan er det bare meget svært for enlige at få børn, altså simpelthen de vil gå ud og bare være sammen med en tilfældig. Sådan med at kunne på kunstig befrugtning med en donor, det er ikke noget, man bare sådan lige gør i Japan, hvor det mere sådan er normalt at gøre i Danmark. Det var jeg ikke klar over. Og grunden til, at jeg synes, at det var rigtig interessant, er, at jeg selv har en datter, som er lavet med en donor.
Og det, jeg synes egentlig, det var vildt interessant at høre de forskellige tanker, der var om det her med at få et barn med en donor. Og der var forskellige historier, fordi hun begyndte at researche og gå til alle mulige forelæsninger og følge alle mulige blogs. Både med kvinder, som har børn med donor, og donorbørn, som er vokset op og først i en sen alder har fundet ud af, at den person, de troede på deres far, ikke er deres biologiske far, og alle sådan nogle ting, og alle mulige spørgsmål om det ansvar, man har, når man sætter et barn i verden. Og hun har nogle vildt interessante dialoger med forskellige typer af mennesker, og der begynder at komme lidt mere sådan gang i handlingen, men den er stadigvæk utrolig langtrukken, og der er utrolig mange detaljer med i. Det var næsten ikke til at holde ud. Men det endte med at blive sådan en bog, jeg egentlig tænkte, jamen den var jeg egentlig glad for, at jeg læste. Selvom at jeg tror måske, at det var en fejl, jeg hørte den på lydbog. Jeg havde nogle gange svært ved at kende forskel på de japanske navne, når man ikke læser dem, når man kun hører dem. Og på et tidspunkt, der var der en person i bogen, som dør. Og jeg sidder bare og tænker, hvem er det? Jeg ved ikke, hvem det er. Jeg tror, at det tog mig sådan 10-15 minutter, før jeg prøvede på sådan at analysere mine ting, der blev fortalt om den person. Jeg bare tænkte, hvem er det, der død? Hvem er det, der død? Og det gik så rigtig lang tid før, og så gik det over for mig. Ah, nu ved jeg, hvem det er, der er død. Jeg har endt med at give den 3 stjerner, fordi jeg synes faktisk, den havde nogle meget fine pointer, og den havde nogle interessante ting, den tog op, men den var bare ikke særlig godt udført. Så har jeg læst en bog med min virtuelle bogklub, Bookworms Book Club, og vi har læst Piger i brand af Robin Wasserman. Piger i brand starter meget traditionelt med, at der bliver fundet et lig i en skov. Det er gymnasiets populære basketballstjerne, som er blevet fundet skudt gennem hovedet. Alt tegner på, at det er selvmord. Samtidig udvikler der sig et lidt sært venskab mellem 2 outsidere på skolen. Lacey og Hannah, som bliver veninder. Lacey, hun er sådan en goth, grunge, nirvana, styrker, satanisme. Og Hannah er sådan en den usynlige pige, som så udvikler sig helt vildt og sådan suger sig fast på Lacey og tager alt, hvad hun siger til sig, og ændrer meget sin identitet efter, hvad Lacey hun gør. Noget, som jeg tror, mange vil kunne genkende sig selv på teenageårene, det der med, at man får en ven, der inspirerer en så meget, og som man ser så meget op til, at man begynder at kopiere vedkommende. Jeg tror især yngre piger med lidt ældre piger kan finde på at gøre det, at man nærmest overtager deres identitet. Jeg synes, det var en helt vildt interessant bog. Jeg synes, den havde rigtig mange fede ting i sig. Den var ikke så krimi-agtig, som jeg havde forventet. Den handlede mere om det her venskab mellem Lacey og Hannah, og så også med en tredje pige, som er ham, den afdødes kæreste, som er skolens populære, smukke, fantastiske, kloge pige, som er lidt af en bitch, men som vi også kom lidt ind under huden på. Så jeg synes helt klart, at den havde nogle styrker med de her forskellige former for venskab og måde at manipulere hinanden på, og måde at bare følge det andet menneske fuldstændig, fordi man bare har købt ind på deres personlighed og koncept, og nærmest kan forgude et helt almindeligt menneske. Det synes jeg var helt vildt interessant. Desværre synes jeg ikke, den var så godt fremført. Jeg synes faktisk, det var noget rod, og det gjorde jeg lidt mistet interessen rundt omkring, og jeg synes, der var meget af det, der var overfladisk. Der blev fokuseret meget på hovedpersonen Hannah, som er den der kedelige, neutrale, usynlige pige, der kopierer Lacey. Hende fokuserede vi rigtig meget på, og det var også fint, fordi der er mange, der kunne genkende sig i hende. Jeg synes bare også, det er en person, der er blevet dyrket så meget i litteratur og tv-serier. Og jeg synes egentlig, at Lacey's historie var mere interessant. Der bliver hintet, at der foregår nogle fucked up ting i hendes hjem. Altså, hendes mor er alkoholiker og gammel groupie og har nu en baby med sådan en religiøs fucked up mand, som kurer dem fuldstændig. Og der sker nogle fucked up ting i det hjem. Og jeg tænkte lidt, hvorfor hører vi ikke mere om det? Jeg synes, altså de små glimt, jeg fik af Lacey's historie, jeg tænkte bare, jamen det er jo det, bogen skal handle om. Det er jo hende, der er den interessante. Samtidig så får vi også nogle glimt af hende, den populære pige, hende der hedder Nikki. Og hende synes jeg også var helt vildt interessant, fordi hun er den der perfekte pige, der bare har alt, og hun er swimmingpool, hun ser fantastisk ud, og hun dufter altid af vanilje. Og hun er simpelthen så modbydelig, ondskabsfuld, og hun manipulerer alle omkring sig, og hun lyver og bedrager, og hun lader som hun er venner med folk, men hader dem i virkeligheden. Og der hende ville jeg også bare gerne have hørt rigtig meget mere om. Hun kunne have fået helt sin egen bog. Det ville have været fantastisk, men vi fik måske kun 30 sider på hendes synsvinkel. Og det var jeg bare så frustreret over. Jeg blev sådan lidt irriteret, hver gang vi vendte tilbage til det. Det var Hannah, det handlede om. Og det er altså bare, jeg tror, jeg har gennemgået omkring 70-80% af bogen, som er fortalt fra Hannahs synsvinkel. Så det var jeg lidt ærgerlig over.
Samtidig så sker der bare nogle ting i bogen, som er, det er bare for vildt. Altså sådan, hvor man tænker, ej, det der, det er bare for meget drama, og det er for overdrevet. Jeg købte den bare ikke. Altså egentlig så kunne jeg godt lide den det meste af vejen igennem, bortset fra, at jeg tænkte, at den har ikke helt fanget mig. Jeg kan ikke helt mærke karaktererne, fordi jeg synes noget af det blev for overfladisk forklaret, især Lacys historie. Og så mod slutningen, altså jeg sad bogstaveligt talt og vendte øjne mod slutningen, fordi de ting, der skete, hvor jeg bare tænkte, nej, det der, det er simpelthen for overdramatisk, og det der, det, nej, sådan vil folk jo ikke gøre i virkeligheden. Altså, så lige pludselig bliver der bare kastet sådan nogle elementer ind i, for at gøre det mere dramatisk, og for nu skal vi bare have den vildeste slutning, hvor jeg bare sad og tænkte, jamen nej, nu er det faktisk bare ødelagt det fuldstændig. Så ja, jeg har givet den 3 stjerner. Jeg er meget spændt på at høre, hvad folk i min bogklub synes. Så har jeg lyttet til en rigtig god lydbog, som jeg nok vil beskrive som en litterær ungdomsroman. Det er Everyday af David Levithan. Everyday handler om en person, der hedder A, der hver dag vågner op i en ny krop og skal leve en persons liv i en dag. Så A har lært sig selv, at man ikke knytter sig til folk, at man forbereder sig på at skulle videre igen dagen efter. Der sker så det selvfølgelig, at A kommer til at knytte sig til en person, som A ikke kan slippe igen. Og det er en meget fin kærlighedshistorie, som var forfriskende på mange punkter. Jeg synes, at det var en rigtig interessant og veludført roman. Altså, A har jo ikke noget køn, og A har ikke noget race, og har ikke nogen klasse eller social status. A er bare en person, som oplever at gå i high school på forskellige måder. At så at A bliver også en enormt empatisk person, uden det sådan var, nu er det hans, historien skal handle om. Det var faktisk bare en god historie, det var sådan lidt en sidebonus. Hvis man ikke er så meget til det der med bøger, der bliver for politiske, så synes jeg, at den gjorde det rigtig fint. Og jeg synes også, slutningen var rigtig fin. Uden at spoile for meget, så synes jeg, det var sådan en bittersød slutning, og så kommer der også noget meget interessant, sådan lidt cliffhanger-agtigt til sidst, og det er fordi, der jo faktisk er en toer, der hedder Another Day, og den skal jeg helt klart lytte til på et eller andet tidspunkt. Jeg giver Everyday 4 stjerner. Så skal vi til den allerbedste bog, som jeg læste her i november, og det var 3. bog i Folk of Air-trilogien, som hedder Dronningen af Intet, og jeg kan ikke fortælle noget om Dronningen af Intet, fordi så kommer jeg til at spoile, hvad bog nummer 1, som hedder Prinsen af Ondskab, og bog nummer 2, som hedder Kongen af Mørker. Jeg vil altså ikke spoile, så jeg vil bare fortælle lidt om serien generelt. Serien handler om en menneskepige, der hedder Jude, der en dag så dukker der en mand op og myrder hendes forældre, og tager hende og hendes tvillingesøster og hendes ældre søster med til et fe-univers. De vokser så op som almindelige dødelige mennesker i en fe-verden, hvor alle feerne er utrolig smukke og magtfulde og magiske og ondskabsfulde. De er simpelthen så lede. Og Jude, hun er virkelig en badass karakter, som ikke er bange for at lyve og lave tricks og gøre alle mulige ting for at få hævn og magt over de her feer. Jeg vil nok beskrive serien lidt som en slags Game of Thrones i ungdomsroman. Den har lidt de der magtspil og løgn og bedrag. Altså det er virkelig, der er så mange hemmeligheder og så mange tricks og så mange plot twists, fordi de her karakterer, man kan ikke stole på nogen af dem. Ikke engang vores hovedperson, og det synes jeg bare er så fantastisk. Serien er bestemt ikke for alle. Der er nogen, der har synes, den har været lidt kedelig. Der er nogen, der synes, at den er for politisk. Jeg vil sige, jeg er overhovedet ikke til politisk litteratur, men jeg synes virkelig, at den her er fed, for jeg kan godt lide. Jeg synes, det var interessant at se, hvordan Jude prøvede på at tilsynske sig magten og i det her twisted univers. Så er det heller ikke alle, der bryder sig om Jude, fordi hun er ikke altid særlig likeable. Men det er det, jeg godt kan lide ved hende. Jeg giver Dronning af Intet 5 stjerner. Og jeg trænger lidt til at læse en god bog, fordi jeg synes, det har været lidt tamt med de bøger, jeg har læst her i november. Det er faktisk hele det her efterår, synes jeg, har været lidt skidt. Men jeg tror, at december kommer til at blive meget bedre. Jeg er allerede gået i gang med en helt fantastisk bog, som jeg bare elsker så meget.
Og det er den magiske boghandel, Tilly og bogvandrene, som simpelthen bare, altså, kan jeg læse en bog, der bare er så hyggelig, at man tænker, jeg vil flytte ind i den, jeg vil bare bo i det her univers, og jeg har bare lyst til at læse den hele tiden, samtidig som jeg også lyst til, at den bare skal strække sig så lang tid som overhovedet muligt. Den er virkelig god. Jeg har læst den omkring 112 sider, og jeg håber bare, at den bliver ved med at være god. Jeg elsker den bare så meget, men jeg vil ikke fortælle så meget mere om, hvad jeg vil læse her i december. Fordi det har jeg gjort rigeligt i andre videoer. Men jeg vil lige nævne en bog til, jeg skal læse, og det er Murakami Norwegian Wood, som jeg skal høre på lydbog. Jeg har åbenbart ikke lært noget af det der med, at det kan være forvirrende at læse japanske forfattere på lydbog, fordi at det kan være svært for nogen som mig at holde styr på navnene. Og hvis du har lyst til at være med og læse med i Murakami Norwegian Wood, så skal du være meget velkommen. Der er et link nedenfor til vores Facebook-gruppe. Det er rigtig hyggeligt, at man kan deltage så meget, som man har lyst til. Så det er bare, at man læser bogen, og så diskuterer vi den lidt derinde. Det er super hyggeligt. Det vil være dejligt, hvis du vil læse med. Så det var de bøger, jeg har læst her i november. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre, hvad du har læst her i november. Hvad var den bedste? Hvad var den værste? Og har du læst nogen af de her bøger, og hvad synes du om dem? Hvis du kunne lide den her video, meget gerne lige give mig en thumbs up dernede. Og du må også rigtig gerne abonnere på min kanal. Der er blevet rettet lidt i indstillingerne her på YouTube, så hvis du gerne vil notificeres, når jeg laver en ny video, så er det ikke nok bare at trykke på abonner, så skal du også lige trykke på den lille klokke, der er ved siden af, og vælge det, der hedder alle. Så vil du få en lille notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. Så det vil være dejligt, hvis du gjorde det. Men kun hvis du har lyst, selvfølgelig. Ellers, ja. Hej hej.